Vi står lige midt i Godsetårnet, som er Vordingborgs vartegn. Og Godsetårnet er en middelalderbygning, som tilhører Danmarks største borg. Den mest glamourøse borg, vi nogensinde har haft i Danmark, nemlig Vordingborg. Det hedder Godsetårnet, fordi der sidder en gylden gås heroppe på tårnets top. Og den gås, det var en, som Valdemar Atterdag satte op til evig spot mod de fjender, som han havde på den anden side af Østersøen. I middelalderen var Vordingborg Danmarks port til Østersøen. Det var her, kongen præsenterede sig selv over for de fremmede folk, som kom og besøgte ham til store møder og konferencer. Det var også her, kongen valgte at holde bryllup for sin datter, da hun skulle giftes med den tyske kejsers søn. Hvert år i august holder Danmarks Borgcenter Borgdage. Og det er en festival, hvor vi hylder middelalderkongernes glamourøse liv gennem musik og dans og aktiviteter og fed mad og alt muligt, og det er rigtig skønt. Udover Godsetårnet, så har byen også et rigt koncert- og kulturliv i det hele taget at tilbyde. Blandt andet er der en masse spændende festivaler i byen. Der er Vilde Vulkanerfestivalen, som samler 5.000 til 7.000 unge mennesker hvert år. Vi kalder det de børnenes Roskilde Festival. 3 dage med fest og farver. Vi har Waves Festivalen, som er en teaterfestival, performance festival, som inddrager en masse musik, og som trækker teatergrupper og musikgrupper fra store dele af verden. Vi har Godder Island Garage Rock Festivalen, som er en lille og intim nichefestival, som nu har eksisteret i 10 år og er enestående i Danmark. Den findes ikke andre steder. Og den trækker ligeledes folk fra Oslo og fra Stockholm og fra Berlin, og det er vi selvfølgelig stolte af i sådan en by som den her. Så har vi Vordingborg Festuge, som er den store folkefest. Den foregår hvert år også i 28 og er også kendt omkring det danske land. Det er mange tusind mennesker, der mødes hver aften til fest og musik centralt på byens store flotte torv. Vordingborg byder på mere end 170 koncerter om året. Det er mere end en koncert hver anden dag her i byen. Og en stor del af de koncerter, de foregår på det regionale spillested Stars. Her er koncerter med bands fra det spirende danske undergrund til orkester, som vi alle sammen kender, en del af den danske mainstream-kultur. Til internationale superstjerner. Så Vordingborg har en masse koncerter, festivaler og kulturelle begivenheder, der samler hele byen, selv i vintermånederne, hvor vi alle sammen holder jul på borgen.